tror jeg, vi har brug, jeg tror seriøst ikke, vi har brug for mere lort dernede. Ja, jo. Nej, jeg tror, vi har rigtig meget. Selv hvis du skal tage at være butikschef et andet sted. Han er du bare ind for dem. Bare ring ham op igen her i morgen. Må du, jeg siger ja tak til butikschef-jobbet, Peter. Det... Jamen, det var ikke... Det var ikke det, jeg tilbød dig. Åh, oh, det var det, jeg hørte. det var det, jeg hørte. Sådan det. Jamen, bare ring op til ham og så sige, jeg siger ja tak til butikschef-jobbet, og så bare læg på. og hvis han ikke ringer tilbage, så forventer jeg bare at møde op på et eller andet tidspunkt her i løbet af slut i år, så bare... Hej, jeg er butikschef. 10 seconds before insertion. Slut i året, det lyder som noget, det jeg skulle finde på at sige. Hvad? Slut i året også. Sidst på året. Nej, slut på året. Slut i året. Ha! Det var vigtigt for Philip, det der. Hvad skete der? Det var bare Mathias, der ikke kunne. Jeg kunne nå at få kameraerne før bold. Så jeg bliver spottet af hendes kamera igen. Kasper, ved du hvor... Denne gang ved jeg det enter. Nej. Det var lidt svært for øje på, kan man sige. Den var lige der. Hvad så, Filler? Er vi klar til at komme ind? Sæt ind på red. Ja. Det er bare creep. Han er stukket. Hold op, det er han ikke. Oh my god. Der står sådan en lesion lige på den anden side af mig. Han er halv liv. Løb! Dreng, løb, løb, løb. Hun er død. Okay. A-bump, A-bump, A-bump! Hvor Mathias sagde du? Sidste A-bump, kom så Mathias! Oh, NEJ! KASPER! Hvor er det altså der røg der? Nej, det kan det ikke være, for jeg nakkede en. Det kan ikke være Ace. Det var altså, ikke Ace, hvis man tager, hvis man tager Frederik en. Med, så havde det jo været Ace. Ja. Kære Frederik. Nu tager du i dag. Oh, shit, mand. Men hallo, bold. Det blev lille bold kraft i med sur. Bold, så du lige hvad der skete, da du åbnede munden? Folk kom ind og hjælper fandme. Og skød det fandme, og... Sådan er det fandme, når han tager, når I tager hans fisk over hans controller, så er han fandme sur. Fandme, han skal, det skidt bare sammen. Han skal fandme ikke have det. Nej. For det nord. For det pøs, for det nord. For det nord? Jeg synes, jeg er så meget stærk på, at bare fordi jeg kalder, der står en der. Jo, det var da der, jeg kom ind. Ja, altså, så vidste jeg, hvad der var foregik. Og hvor han var henne, og jeg ikke skulle holde min ryg eller noget. Kasper, han faktisk lige opdaget, at fire af dem her spiller sammen. Der var bare tre på side. Tre på side, bare sådan lidt. Det siger, hvor en af dem er. Men prøv at, Mathias, det der så sker, det er, at Kasper kan have hjælp dig, ellers havde du tabt en gunfight. Godt. Det havde du. Du har startet Kunne da endelig godt lige have skudt op, inden han downer mig. Nej. Altså. Du vender til den sidste står, der var sådan. Nå. Nå, du råbte af mig, fordi du blev downet? Ja, jeg er nødt til at blive downet, fordi du ikke skudt om inden. Jeg tror, du råbte, fordi, at han, du, at, altså sådan, at han tog dit kæde. Nej, nej. Så, jeg var sådan, at han godt kunne have hjælp mig. Så er det lidt valid råb, det der. Så skal jeg ikke have. Åh, det er godt, Mathias. Kom så, tag den næste. Ja, det er godt, Mathias. Hold kæft, man. Jeg har... Mathias. Jeg har fire hjælpepædagoger, mand. Hvad sker der? Det har du fandme også brug for, ja. Drone ready. Kom. Hold kæft, du gamer. Skal vi det? Hvordan tør du det? I have no fear. De er her, ikke? Ja, nej, men de har en madkame heroppe. Jeg har lige skudt madkame. Hasken kan springe sig over badeværelset. Prøv lige at komme med en gang, Benjamin. Ja. Er du lige så på main stairs? Nej, Benjamin. Okay, undskyld. Jeg kommer.
Top printer, top printer. Vision. Top printer. Okay, der sidder en over modsat, over green, Philip, direkte under dig. Okay. Ring 3. What do we have here? Clean tracks, I have a trail. Oh? Hej. Finished! Var det ham? Du kigger green nu, Philip. Kigger nu mod rød. Ah, fuck det, jeg lever bare over, og så... Hun kigger på green. Så der er... Jeg har dig, Philip. Sofia, eller en ikke Sofia, en Claymore her, så det må være rigtigt. Hun går på green, hun går nok over gangbroen om lidt. Fint. Nej, den anden gangbro, øverst gangbro, Frederik. The diffuser has been secured. Ja, der står Nicolas. Det gør hun ikke, nej. Ja. Du er Nicolas, ikke? Hætten er bange. Der er ikke rigtig nogen droner, der kan hjælpe jer lige nu. Nej. Men jeg laver lige nogle huller. Kommer ind. Døren. Fuck mig, man. Han er virkelig ikke fandme deres kamera. Nej, men de har et flad kamera eller andet sted. Der. Ja. Vi sidder ved rotationer. Ind på sig. Ja, jeg ligger med kigger mod din venstre dør, Frederik. Op din dør der. Er over det lille rum inde på site. Ja, jeg prøver til Nicolas. Okay. Der er altid. Det er der, okay. Åh, ja, han er meget lav. Friendly last operator standing. 15 seconds remaining. Bare væk om den. 10 seconds. All friendlies have been eliminated. Den dumme skøge. Hold da. Okay, fuck. Mere end han gør i forvejen, eller? Hvorfor er din mor ham lige nu? Det er et gammelt billede. Jeg synes, jeg får ikke blevet træt af hende. Hold da op, hej Melvin. Åh, Melvin. Åh. Alene vej, der er klar til at æde sofaen. Alene vej, der er altså... Alene der er klar til at lave ballade, ja. Jeg skulle til at sige det, mand. Jeg synes selv, der er han jo stor i forhold til, da vi hentede ham. Secure the area, keep the bombs protected. Ja. Jeg bruger også med ham. Hvad? Bold, hvad koncentrerer du dig om lige nu? Ja, det er der. Hvorfor? Bare fordi du ikke snakkede, så jeg vidste godt, der var et eller andet. Det kræver meget koncentration at holde firkant i den. Hold kæft, mand. Hvad jeg siger noget? Hvad sætter du mig derop, mand? Så kommer der, bold. Nicolas, Nicolas, har du noget imod at lukke og gangbroen af? Nej, gør du bare det. Bare hygge dig, min dreng. Jeg får ikke klart den her væk her, altså nogen mig. Drone er tæt på mig, den står der. Ej, nu kommer der en drone mere. Du er det igen, du bliver skudt fra vinduet her igen. At... 90? 90 vindue. Ja, green vind... Green down lige blev skudt op. Ja. Yep. Gør mig lidt uneasy, at den er skudt op, vil jeg sige. Fuck, hvor det henne, det der. Okay. Off! Fik ham. Tak. What the fuck, man. Jeg havde godt hørt. Jeg vidste bare ikke, hvor han var. Tak for det. Der er nogen ude på syd lige nu. Har du top red kamera, Nicolas? Ja, der er. Kan jeg åbne nu her? På okay, syd. Okay. Åbne også med Fermite.
Jeg stiller mig altså nedenunder. CLT. Big fair mig. Hold da sang. Bare så du ved det, Philip. Folk. Ja. Jeg tror, de presser. Der er en, der giver. Ja, godt. Altså, det er minimum en mere, tror jeg. Ud foran Philip. Ja. Ja, jeg holder breachen ud fra. Mm-hmm. Og forsøger i hvert fald. Lad os sidde og kigge på døren her. Bare der med pige noget. Det er en Kali. Ja, han fik ham. Shit, sorry Philip. Nej, det er okay, det er okay. Ja, jeg løber bare, kommer bare op. Jamen, jeg kommer bare op og gemmer mig. Kommer han fandme fra vest, mand. Setting barricade! Ja. Reload! Har du bare der, Kasper? Ja, jeg har 3 liv, så lad være med at count med det. Jeg har bare vest. Brad, vest der, vest der, vest der. Nej, ja, hun kommer ikke. 15 seconds. Jeg kan da prøve at komme ind den dør der. Se, hvad der sker. Gå ud til bridge. Gå ud nu, kom ind den dør nu. Gå op, 90. 5 seconds left. Location has been compromised. Ej, okay. Det er træls, hva? Det er træls, hva? Åh, jeg får hård nibbles nu. Wey. Ja? Ja, og det er andre. Nå, nå. Til andre, jeg har den her om munden, og så... Jeg forstår ikke, hvad det er, han siger. Det er for græske penge. Så kan man jo sætte bold ved siden af ham, så der er slet ikke nogen, der forstår, hvad de siger. Bare have en samtale med de to kørende. Hold kæft, det æder med god YouTube, det der. Han fatter bare ingenting, der skrev i hans chat den anden dag, mand. Gør han, og det gør han bare ikke. Skal han podcast sammen med, eller hvad? Jeg troede, han fattede lidt mere. We need to locate a bomb. Vi har næsten været med de nedenunder, fordi den kunne vi ikke angribe. Ja. Drone has located a bomb. Åh, her der kommer også snart Diablo 4, mand. Ej. Philip, styr dig. Der er bare en periode, hvor I bare ikke ser mig. Altså, sådan er det bare. Hvis du køber det til mig, skal jeg nok spille det med dig. Hvor er det fucking hyggeligt, mand. Bare gå og fucking hjul vinde alle de stykker, altså. Nej, der må være. Hej, Frederik. 10 seconds to go. Nå. Det var bitch. 5 seconds to go. Jeg prøver at være hurtig, okay? Hvor kæft er der rage, så kæft mig. Hillerødesport.dk. Der var ikke nogen lige der. Jo, der var sgu. Nå, der er en ovenpå. Søger nogen, Nicolas? Jeg tror nok ikke, jeg løber bare. Jeg har fundet en. Der er en tæt på her, Nicolas. Er der? Jeg hørte lige en. Interessant. Hvem løber han hjem? Og han droppede, hvor klæder. Fuck, hvor er den mand henne? Jeg tror, det er en kvinde. Hvor var den henne? Jeg har en Valkyrie, der er ingen spids høj. Har du med det? Ja. Ja. Lad os se, hvor han løber hen. Kedekærende blev han bare stående.
Hold da. Nope. Ah, for helvede, nu kommer han på fucking printer's dash igen. Nu har han set min klemmer. You must recover the defuser. Down to one. Kommer også ind op og ind. Hun kommer... Ja, Valkyrie... Ej, okay, han skyder mig gennem to! Pinder sig, mand! Ja, du er ikke usynlig. Nej. Kræftet med dig ellers var rart. Ja, har du set? Så skal jeg fandme dig i... I damernes omklædning i svømmehallen. Altså, vi tabte kajak. Du tænker, du vil prøve security eller hvad? Jeg tænker lidt, ja. Ja. Ja, så skal altså, jeg tager bare jer, som altså, jeg plejer. Altså, Frederik, seriøst. Du kan aldrig tage det forkert, altså. Jeg perker. Hvad siger du? Secure the area. Jeg perker. Okay, bror. Klar, far at gøre. Plejer vi ikke at lave rotation på den her map noget her? Ja! Vi skal væk op til bridget og hats nu. Okay. Ja, ja. Jeg har taget en hash. Nå, du sagde sygt, at blev kastet hurtigt der, mand. Bare. Hold up, wait a minute. Ja, Kasper, vi skal bruge væk ovenpå. Jeg har ikke brugt noget. Ovenpå. Nu tager jeg den sidste væk ovenpå. Så tager vi bare et well secured. Fucking smadret. Jamen deployed. Jeg vil da ikke give det. Bomb locations are secure. Okay. Er der nogen, der vil have en væg et eller andet sted? Fedt. Ja. Det vil jeg. Ah, nej, nej, nej. Så prøv at lade være. Åh, de kommer herop. Der er en rig ud af bilerne. Der er nogle stykker herop. Ja, det ved jeg sgu ikke, det der. Skal du komme op og lade, Philip? Det tror jeg, fordi jeg har i hvert fald... Jeg har som om du passivt spørger efter min hjælp. Jamen, jeg har også tre heroppe lige nu. Hvor er de henne, Philip? De er... Ja, de er oppe... De er... Ja, de er alle steder. Det er den eneste måde, jeg kan sige det på. Der står en her. Der er en her. Og så står der en i vesten. Mathias, han er stort op. Mathias, han står derop. Ja. Jeg har lige sagt, der står en der. Der står en her. Der står to op med en. Bum ligger heroppe også. Der er en nomad tæt på mig. Ja, jeg skulle sige, der er en... Jeg kommer ikke til at komme op og hjælpe dig. Nej. Gangbo. Du har en her med noget ping 5. Bare så du ved det, der er en hatch bag dig. Ja. Ja, vi skal gå ned red. Ja, der er en til, der løber gangbo. Jeg tror, jeg tager Philips hatch lige om lidt. Green, bottom bang. Green. Ja, bottom. For penge. Du må nok have svinger nok her, Frederik. Der, svinger nu. Så er kamera. Bum ligger der. Bono fang. Der er en på hatch her lige om lidt. Flyt, det skal vinge. Located by op
dropper på, ikke? Hvor er det henne? Jeg går lige sådan snart. Det er langt sted, vi ved ikke hvor. Red. Oh, wash! Hold da op! Den regnede jeg ikke selv med, jeg fik der. Jeg ved ikke, hvad det er, rammer. Jo, han troede, men... Åh, fuck, mand. Nej, nu får jeg noget ud af min dub, min renown bonus ting. Ja! Kasper, det er fordi, du har det der skin på. Prøv at se det. Prøv at se det. Det er rigtigt. Prøv at se Kasper skin. Det er altså et fedt skin, det er det, altså. Fedt. Også med, hvad det hedder, lilla scope. Det, det står fucking godt. Ah, ah, der kan jeg. Ah. 900 renown, mand. Tony Bond, du kan bare lige prøve. Jeg elsker Tony Bond. Nå, kæft, hvad jeg er tæt på at komme med plan 3 nu.